Der er en level 68, der søger efter nogen til den der hunger der, så kan din kæreste spille den. Ja, prøv at kigge, jeg har ikke gjort det fucking skid, mand. Hvad fanden er det for et land, vi lever i, kom? Hold nu kæft, mand. Ja, hvad ved du mere? Jeg er nødt til jeg skal vide, hvorfor du ikke gør det. Det er mig en kæmpe gåde. Prøv at kigge. Nå, okay, han står der og tror mig igen, mand. Nej, jeg gider ikke. Jeg kan ikke spille med dig, mand. Du er kraftedeme for dum, mand. Jeg har ikke pligt til at udtale mig. Skal en forsvar til stede? Ved du hvad, mand? Det er kraftedeme ufattigt. Man kan blive ved med at være så dum i en alder af den alder, han har, mand. Prøv at se, hvor flabet de er, mand. Glæder dig til at se dig selv på Ekstrabladet, mand. Ja, det er flot, mand. Hvordan gør du det? Hvad? Det siger jeg ikke noget, men jeg har ikke pligt til at udtale mig. Jeg har ret til en forsvar. Hvad er der farligt? Ikke noget alkohol og våben, og hvad er der mere, mand? Hvad er der mere? Kan du ikke godt bare prøve at spille spillet, hva'? Og så tænk dig om at lade være med at stå og sige, at din mor, hun har en gul bil og en rød bil. Hvad mangler vi så? Hvad mangler vi mere? Svagt for helvede, jeg bliver sindssyg! Ja, mand! Hvad var det, jeg sagde, mand? Prøv nu at høre her, hvis du laver bare 500 i skade på shamanen, så er han død, ikke? Men det kan jeg godt se, det er for mig at forlange af dig. Prøv at kigge, jeg har ikke nogen fucking våben på mig. Prøv at kigge, hvad der sker, mand. Hvad fanden er det for et land, vi lever i, mand? Jeg har kraftet med et navn, mand. Hvad fuck tror han, det er, mand? Du ved åbenbart en helt vild masse mere om totems, end jeg gør. Må jeg høre? Hvad er det, han leder efter? Hvad er det, han tror, han kan finde, mand? Kom nu ud og find ud, hvor der er nogen henne. Du vil ikke stå her. Kom afsted.